På Udlændinge- og Integrationsministeriets hjemmeside finder du en lang række tilskudsordninger og puljer, I som virksomhed og andre kan søge. Det kræver en smule arbejde, men det er nemt, og der findes en vejledning til alle puljer, der fortæller præcis, hvordan du skal gøre. Denne video fokuserer på, hvad du skal gøre, hvis din virksomhed har ansat en udlænding i et integrationsgrunduddannelsesforløb, også kaldet IGU, eller på ordinære vilkår, og du derfor vil søge bonus. Når I har haft ansat en flygtning i et IGU-forløb, kan I få udbetalt en bonus fra staten. Der udbetales 20.000 kroner i bonus til jer, når udlændingen har været ansat i 6 måneder, og yderligere 20.000 kroner efter 2 års ansættelse, når forløbet er fuldført. Lad os se nærmere på, hvordan du gør. Sammen med beskrivelsen af puljen og ansøgningsfristen, finder du det ansøgningsskema, som du skal downloade. Start med at læse vejledningen, og herefter udfylde og gemme ansøgningsskemaet på din computer. Så logger du på ansøgningsportalen, som du finder på den viste adresse. Når du søger på vegne af en virksomhed eller en organisation, skal du anvende et medarbejder-NemID. Hvis det er første gang, I benytter portalen, skal du først oprette jeres profil. Start så med at klikke på Opret ny ansøgning. Klik dernæst på Opret ny ansøgning ud for puljen. Når du har udfyldt projekttitel, start og slutdato, skal du vedhæfte ansøgningsskemaet, som du skrev tidligere. Du har også mulighed for at vedhæfte yderligere filer, som er relevante for ansøgningen. Klik Indsend. Din ansøgning er nu indsendt. Det vil et vindue med dit tildelte journalnummer også fortælle dig. Samtidig sender vi et kvitteringsbrev til din e-boks. Hvis du vil følge med i sagens forløb, skal du blot logge på portalen. Og ellers får du en besked i din e-boks, hvis din ansøgning er behandlet. Her vil der også stå, hvordan en eventuel bonus bliver udbetalt. Så let er det. Og husk, at der findes en række andre statsfinansierede puljer, din virksomhed kan søge. Puljerne annonceres og beskrives på ministeriets hjemmeside under menupunktet Puljer.